Det er en slags sandhedstale. Og jeg har valgt at kalde den, når far skulle i bad. Jeg må foreslå en rygepause. Hvor langt du ude, du er, mand! Ved du godt, det vil gøre? Jeg ved det godt, gør det ikke? Så hvor meget du er, Christian! Hvor langt du ude, du er! Lad os sætte og peber. Skål! Ja, champagne. Det har jeg også. Og kaviar. Ja, det der, du taler om, det kan jeg slet ikke huske. Du må hjælpe mig, Christian. Hvad var det, der skete? Du er fuldstændig lige så syg i hovedet som din far. Gå tilbage til bordet. I har behov. Så jeg gerne få lov til at tale færdigt. Så stopper dig ikke, du gør! Så stopper dig ikke! Christian, hvordan har du det? Ja, jeg har det godt.